Her har vi den helt nye 2019 Knaus Travellino. Det er en vogn, der var det første skud på stammen i deres helt nye byggeteknologi inden for Knaus. Og nu har de jo fået den finpudset, og nu står vi sådan fuldstændig tilbage med det færdige produkt. Den har et meget specielt design. Ja, man kan jo synes om, hvad man vil, men det man i hvert fald kan sige, det er, at den er let, og der er masser af plads i den, og den har en masse ny teknologi, selvom det er ved at have et år eller to på banen. Herinde kan man se skabene. Det er dem, der er lavet i skum, og de har fået lavet sådan nogle ret flotte designhylder imellem den. Det ser rigtig, rigtig lækkert ud. Sengen herinde er en fin dobbeltseng med okay med plads. Og igen, de her skumskabe. Køkkenet har den her lidt karakteristiske bure, og det er egentlig hele designet går fuldstændig igennem, både den ene og den anden vej. Ja, i hvert fald, hvis man skulle til at give nogen en designpris, så kunne den her godt være et godt bud på det inden for campingvognen. Toiletrummet har det egentlig også været ret genial med. Den kan lige pakkes ud sådan her. Nu er der plads ude på toilettet, og nu skal vi have noget mere plads i vognen. Og så er der mere plads i vognen. Og lad os prøve lige at gå ud og se, hvordan det ser ud ude på toilettet. De har ikke nogen brusebund herude. Det kunne de måske godt have gjort. Så hvis man spiller, så ryger man det sådan direkte ned på gulvet. Toilettet står lige her midt i vognen. Den har de ikke lavet, så man kan tage det ud af siden på vognen. Og det er også en af de ting, som jeg nok gerne vil have. Sådan at man kunne tømme det den her vej ud. Det skal man bære ud, ligesom i de gamle toiletter. Vasken vippes lige ned her. Og så har man en vask. Og ovenover, kan vi lige prøve at køre opad her, så har vi også nogle skabe heroppe af, så der er fornuftigt med skabsplads derude. Jeg ved ikke, hvor mange der bliver solgt af dem. Jeg har ikke solgt den første endnu. Det er lidt en speciel campingvogn, og skulle jeg, så synes jeg, når man går over og ser, ja, DCO'en, altså den med motorcykler, så har den lige lidt lækre design. Men spændende, det er den i hvert fald.